Da jeg først fangede dig, Ulla, så blev jeg grebet af det, fordi du synes jo også, at det var sjovt. Ja, det var og gik i gang og har hjulpet meget jo med at finde nogen. Så det er jo faktisk lykkedes at finde alle. Rina, Kim og Jesper skulle lige faktisk ikke komme. Rina bor i Australien og har gjort det i 16 år, og hun er gift og har 3 børn. Og så har hun blandt andet været målmand for det australske håndboldlandshold. Til OL. Til OL, til VM og til OL. Ja. Og jeg er sådan hjemmegående. Og Kim han bor i Odder og har job i Aarhus Kommune og er gift med Nikolaj. Og han har en plejesøn, som går i gymnasiet. Og Jesper, han bor på en af de kanariske øer. Det lyder spændende. Jeg kan jo ikke lide, der gælder for mig. Har du hotel? Er der mere om Jesper? Nej, det vil jeg gerne have noget mere om. Han har en hjemmeside, hvis vi vil se mere, der hedder Hoka Liv. Kan du ikke sende det ud? Det kan vi altså ikke huske. Jo. Men der er ikke så meget at se på. Jeg tror, han leger boliger ud, faktisk. Han er lidt med egen